Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, velkommen til episode 5 af min serie Watford Karrieremode, som der ikke har været en upload af, jeg tror i snart 2 uger nu eller sådan noget. Det er fuldstændig sindssygt egentlig, det har været så lang tid siden, det beklager jeg selvfølgelig for. Egentlig, hvis der er mange, der har spurgt om, der er mange, der tit spørger sådan, hvor bliver Watford Karrieremode af, og egentlig tit, så kan jeg ikke rigtig svare på, hvorfor den ikke udkommer, men egentlig er det bare mest fordi, altså, når jeg kigger på, altså forstå mig nu ret, Det her det kommer til at lyde som om, at jeg kun laver YouTube for views og for subscribe. Det er selvfølgelig ikke det, det går ud på for mig, bare roligt. Men I må også forstå, når jeg kigger på mine seneste videoer og ser, at episode 4, det vil sige sidste episode af Watford Karriere, kun lige har ramt 3.000 views, mens alle mine squad building challenges, Ultimate Team projektet og squad builders rammer nemt 5.000 views inden for få dage, så må det jo også betyde, at det er noget, altså mine viewers hellere vil se. Så har det sådan, at jeg tænker, okay, så skal jeg lave noget, skal jeg lave Watford Karriere, som der ikke er så mange igen, der vil se, eller skal jeg lave for eksempel en squad builder, som der er rigtig mange af det. Så I forstår mig ret, det er ikke fordi, jeg ikke kan lide at lave squad, eller hvad hedder det, Watford Karriere. Og det er heller ikke fordi, jeg ikke har lyst til at lave den. Jeg ved godt, at der er rigtig mange af derude, der godt kan lide at se den, og det skal, altså alle jer, der spørger om det, alle jer, der følger med i serien, skal selvfølgelig have et kæmpe tak for, at I støtter serien. Men det er bare for at forklare det kort. Det er ikke fordi, jeg ikke har lyst til at lave serien, men der er andre videoer, jeg hellere vil lave, forstå mig på den måde. Så ja, jeg skal nok prøve at få den lidt oftere ud, for at sige, selvfølgelig en episode på 2 uger er slet ikke godt nok. Jeg skal nok prøve at gøre det bedre i hvert fald, men I skal ikke forvente, at der kommer så meget ud af den. Altså den her serie her, i forhold til for eksempel Ultimate Team projektet, så nej, jeg blev bare nødt til lige hurtigt at få opklaret det, så nu ved I det i hvert fald. Jeg skal nok uploade mere af det, det lover jeg, men ikke lige så meget, som jeg uploader andre videoer. Så ja, skal vi egentlig bare komme direkte i gang. Vi kan se sidst, her, vi spurgte faktisk om en hel masse, der var en hel masse, forspørgsel, jeg sendte afsted. Blandt andet på Carlos Bacca her, som Milan skal have 64 millioner for, og Xavi Hernandez, som Leverkusen skal have 40,5 millioner for. Dem har vi selvfølgelig ikke penge til, jeg er ude efter noget lidt billigere, lige at bruge mine allersidste penge på en ekstra angriber. Så ja, det må vi egentlig lige få se på. Jeg sendte en masse forspørgsel afsted, som sagt, så vi simulerer bare lige, indtil jeg får svar på dem. Og der kommer altså et svar her fra Villarreal, 41,5 millioner for Bacambo er rigtig, rigtig meget. Synes jeg, og jeg ved ikke, jeg er slet ikke i nærheden af så mange penge. Det jeg tænker, vi kan gøre, det er først og fremmest bare se det aller, okay, vi kan ikke engang give 10 millioner. Så prøver vi med 9,5, og så fyrer vi Troy Deeney afsted samtidig med, og ser, hvad de siger til det. Jeg går ikke ud fra, at de siger, jamen, lad os bare prøve. I mellemtiden kan vi se, at vi har fået et transfertilbud på ham her, Cathcart her, og vi har allerede, jeg tror han er vores femte centerback eller sådan noget, altså vi har 4 andre centerbacks, vi sagtens kan bruge, så har det sådan lidt med. Jeg tror bare, vi sælger ham. Jeg vil gerne have, lad os se, om de giver 2,7, det han er værd, så lad os se, om de byder på. Villarreal er altså vendt tilbage her, vi kan se, de gider ikke af med Bacambo for så lidt, og de er faktisk overhovedet ikke interesseret i Troy Deeney, hvilket er lidt et problem, så her må vi altså lige ud og finde en anden angriber at investere i. Her er der så gengæld en sjov en, vi lige kunne prøve at hente. I har nok aldrig hørt om ham før. Inaga. Eller hvordan man udtaler det navn helt præcis. Ingen er bare mest, fordi jeg ved ikke, jeg tror ikke, det er noget, de går så meget op i FIFA. Jeg tror ikke, jeg har gjort så meget ud af det. Men det der med, at man signer en spiller fra en helt anden verdensdel, har man altså fra Japan af. I virkeligheden selvfølgelig, så er det klart, så gør man det nogle gange for at sørge for, at man får en hel masse fans Derfra den verdensdel af, ved netop at hente nogle af deres spillere. Så det kan vi prøve at gøre med ham her, japaneren her. Det fede ved det hele er, når, som sagt, I har nok aldrig hørt om ham. Han er ikke særlig god ved at være gammel og så videre, men hans stats er faktisk rimelig, rimelig fine i forhold til, hvor lavt rated han er. Og jeg synes, det er sjovt, så altså, jeg har prøvet at spille med ham altid med team før, hvor han har gjort det fint for mig. Så lad os egentlig bare prøve at signe ham for 1 million. Men mere transfer, det kommer senere. Her kan vi se hotopstillingen. Vi skal sætte mod Chelsea, vores første rigtig, rigtig svære modstander, som man kan sige det sådan, i den her serie her. Selv hvis Chelsea skal vi med, og vi stiller selvfølgelig op med fuld stærkeste holdopstilling. Altså, jeg tror, det kan næsten ikke blive bedre end det her, vores holdopstilling. Selvfølgelig lidt spillere her og der, men altså, egentlig så ser det så godt ud, som det overhovedet kan næsten. Og det har det også altså brug for at være, hvis vi skal have bare 1 point mod Chelsea. Men ja, lad os egentlig bare komme direkte i gang med kampen. Åh, det er godt spillet. Fantastisk spillet. Ej, det var bare overhovedet ikke det, der var meningen. Shit. Igen. Vi gjorde det også i sidste kamp. Kaster bolden rigtig, rigtig dumt ud. Så får de altså en chance. Heldigvis for os kan Vardy ikke score på den der.
Og der bliver altså Friday Day til halvleg der. Hold da kæft. Nå, det er rimelig tilfreds med det her faktisk, fordi jeg havde sådan, altså, det her det er en meget svær kamp, vi spiller på et højt niveau og så videre. Og mit mål med den her kamp her er egentlig bare at få en sikker 0-0 hjem. Vi kan se, at de har haft det eneste skud der med Jamie Vardy. Ellers så har der ikke været noget som helst i den her kamp. Vi har holdt dem fuldstændig for chancer. Vi har aldrig selv prøvet på noget rigtigt. Men jeg vil gerne lige have lidt nye spillere ind alligevel. Eventuelt en Ducouré i stedet for Capu, der har løbet meget i den her kamp her. Og så vil jeg også gerne have Rashford op foran i stedet for Amrabat. Berami finder Lamella. Ud til Kisna. Tilbage igen til Ducouré. Finder Pereira. Kommer lidt tættere og tættere på nu. Bliver også meget mindre plads at spille på. Du kan ramme bolden ud på kanten. Jeg tror, vi er nødt til at prøve på indlægget her. Faktisk et ganske fornuftigt indlæg. Ligger, kan ikke rigtig få hovedet på. Kisna igen. Ind i feltet. Lille dragback. Kommer faktisk igennem Kisna. Ligger den af til Pereira. Og det var kampens største chance der. Nej. Det var ellers fantastisk lavet Kisna Pereira. Fin afslutning, fantastisk reddet Courtois. Damn. Åh, det er fint lavet af Kisna igen. Han leger, leger rundt med Kane ude på højre bakken der. Kisna, fantastisk lavet ham. Stærkt interceptet der, Zuma. Igen har han fat i den, Zuma. Fantastisk lavet. Knap så godt spillet. Du kan godt læse det, spilleren. Og skal læse det parere det der. Så kan vi køre kontra måske. Få et lille angreb. Godt lavet af Rashford. Sætter faktisk Fabregas af. Står overfor at spille Quetta ud på kanten. Kommer hele vejen igennem. Rashford ligger ned til Pereira. Og igen Pereira skyder på mål. Igen Pereira har haft de to største chancer i den kamp her. Og Courtois har taget den begge gange. Shit man. Nå, vi har lige et minut tilbage. Jeg ved ikke, ja. Det er ikke noget, der betyder noget det her. Men vi skifter bare lige spillerne ind for good measure. Man kan sige det sådan, jeg ved ikke engang, om vi skal skifte den. Bare lige for at få brugt tredje udskiftning. Jeg tror, vi skifter Sonigan i stedet for Holebas. Det, ja, det var meget random. Bare en eller anden. Kisna med bolden. Frem til Berami. Pereira med bolden. Finder faktisk Berami. Næh. Godt lavet. Kisten er frem til Rashford. Nå, damn it. Vi kunne ikke få en sidste chance med. Bliver flot af 0-0 mod Chelsea. Faktisk et ganske fornuftigt resultat. Jeg er i hvert fald personligt, jeg har det helt fint med det her resultat her. Jeg tror faktisk ikke, vi skabte flere chancer end Chelsea i denne kamp her. Pereira havde to afslutninger, som egentlig burde have gjort det lidt bedre på. Måske, jeg synes i hvert fald, det er en fin 0-0 kamp. Ja, som I kunne se på de få highlights, jeg har vist fra den her kamp her, så er der selvfølgelig ikke sket noget som helst, udover de få, meget få chancer, der har været. Men det er fair nok. Jeg synes faktisk, jeg fik et godt indblik af, hvordan holdet ligesom hænger sammen. Jeg synes for eksempel, Kisna spillede fantastisk den her kamp her. Så alt i alt, fint resultat. Jeg er ganske tilfreds. Tilbage til mere transfer. Amrabat kan vi se her. Hold da kæft. Okay, Offenheim har bydt 14 millioner på ham. Det er en del alligevel. Jeg ved ikke helt. Jeg kan godt lide Amrabat. Jeg kan rigtig godt lide Amrabat. Men hvis man kan få en god pris for ham, så siger jeg ja tak. Okay, vi prøver at gå lidt. Læg lidt hårdt ud her. Men jeg vil bare lige sige for hyggens skyld. Kan vi få 20 millioner for ham? Og her vender Middlesbrough så tilbage med vores prisforlængelse på 2,7 millioner for Cathcart. Og det sagde de så ja tak til. Så nu er de så taget det næste skridt i forhandlingerne. Så det hører vi selvfølgelig mere om et par dage. Den her klub her, Omia Art, ja, lad mig da udtale det helt præcis, har svaret med hensyn til Ienega. 1,7 millioner siger de lige ud, så det giver vi selvfølgelig bare, og så venter vi på svar fra dem også. Og imens vi venter på svar fra dem, så tager vi altså hul på Ligakoppen her. Vi kan se, at vi skal møde Chesterfield i anden runde, og vores hold ser således ud. Det er selvfølgelig fyldt med en masse af de andenholdsspillere, spillere vi ikke kommer til at bruge fast. Det her det er chancen for nogle af de spillere til ligesom at bevise sig selv og så videre, at de fortjener en plads på holdet. Jeg har prøvet med en lidt anden formation, den her 4-3-3 offensiv, som jeg faktisk er rigtig, rigtig stor fan af i FIFA 17. Så ja, den prøver vi selvfølgelig at se med. Amrabat rykker ned på offensiv midt, så har vi Ducouré og Capu på CM. Suniga, Kabul, Britos og Mayaba nede i forsvaret. Det er fuld reserveforsvar. Og selvfølgelig også Alavskis på mål, vores anden målmand.
Kennedy og Navas får lov til at spille ude på kanterne, og så har vi altså Okaka op foran på angriberpladsen. Så ja, som sagt, næsten fuld reservehold, og ja, jeg synes bare, vi skal gå direkte i gang med kampen. Og her er der så, jeg bliver nødt til at springe midt ind i videoen endnu en gang, ligesom jeg gjorde her den anden dag med Ultimate Team-projektet. Hvis I har set den video, så kan I nok huske det der, jeg fortalte med, at inden jeg starter kampen, så plejer jeg altid at ligesom stoppe, webcam-optagelsen, og så starte den for ny igen. Det er sådan set bare for at kontrollere det hele. Altså er som det skal være, inden jeg går ind i kampen. Problemet var bare, at endnu en gang igen i dag, så glemte jeg at begynde at trykke på optagningsknappen igen på webcamet. Det vil sige, at jeg har kun optaget kampen, men jeg har ikke optaget facecam, mens jeg sidder og spiller kampen. Så derfor bliver jeg altså nødt til at sidde her og kommentere ind over. Det beklager jeg selvfølgelig for, men ja, lad os egentlig bare komme i gang. Og som I kan se her, så er vi altså i gang med kampen mod Chesterfield, og det her, det skulle vise sig at blive noget af en bitch af en kamp. Sorry, jeg siger, vi kan allerede se her efter meget få minutter spillet, er det Chesterfield, der kommer frem til første chance. Det her, det var virkelig en udfordrende kamp, og egentlig lidt mærkeligt siden, eftersom vi spillede så godt mod Chelsea. Godt nok selvfølgelig, jeg ved godt, at vi stiller op med en knap så stærk opstilling, men stadigvæk, jeg havde forventet, at vi kunne gøre det lidt bedre, end vi gør her. Vi kan se igen, at det er dem, der har en kæmpe chance efter 22 minutter spillet. Efter 31 minutter er det endelig vores tur til at komme op. Det er succes, der laver de lækkerier. Ligger ned til Capu, men hans skud bliver blokeret og er ikke i nærheden af målet der, desværre. Vi giver ikke op, vi fortsætter altså herinde. Det er faktisk et rigtig, rigtig, rigtig godt angreb, vi laver her. Navas, fantastisk nyindkøbet her, laver lidt lækkerier, lægger den af til Capu for afsluttet, men den er bare igen slet ikke nok kraft på, slet ikke godt nok placeret til nogensinde at skulle gå ind den bold der. Chesterfield, eller... Ja, det er Chesterfield. Ja, nu skal lige tænke, jeg sidder og siger det rigtigt. Chesterfield, ja, har en chance der. Går dog ikke ind faktisk langt fra egentlig. Jeg troede, det var målmanden, der tog den til at starte med, men den var langt fra inden. Vi kan se, at vi laver lige efter godt 70 minutter spillet lige 3 udskiftninger hurtigt. Ikke noget specielt, det var bare lige for god ordens skyld selvfølgelig. Men endelig er det vores tur til at gå op og score til 1-0. Vi kan se, det her Amrabat er et fantastisk løb, han får taget. Fansene ude på sidelinjen der er glade, og vi vinder altså kampen 1-0. Meget, meget, meget udfordrende kamp her. Og vi kan altså se, at Amrabat har der faktisk afgjort det her. Hoffenheim havde jo budt på ham tidligere i episoden her. De siger altså 18 millioner nu, og det har vi altså accepteret, det transfertilbud der i Enega her. Signer vi altså permanent her på en kontrakt. 2-årig kontrakt, tror jeg det var. Ikke helt sikker faktisk. Og så får vi til sidst også solgt Kachard. Så ja, egentlig en fin episode af rundt her. Selvfølgelig, jeg ved godt, det er lidt ærgerligt her, at jeg skal sidde og kommentere over det og så videre. Det skal jeg selvfølgelig nok prøve at gøre bedre til næste gang, fordi det er faktisk utroligt, det er sket 2 gange i træk nu. Meget, meget, meget skidt af mig. Men anyways, vi kan se, vi får sejren 1-0. Og en meget, meget, meget heldig sejr. Lad os bare sige det sådan, vi spillede overhovedet ikke godt på nogen som helst punkter. Men ved I hvad? I'll take it. Og ja, det var sådan set det. Endnu en transfer i hus, det er altså ham med Ianica her. Amrabat bliver spændende at se, om Hoffenheim bider på. Vi har sagt ja tak til 18 millioner for ham. Og så fik vi, som sagt, solgt Kachard for 2,7 millioner til Middlesbrough. Men ja, det var alt for nu. Som jeg sagde i starten også, jeg skal nok prøve at få Watford karriere mod lidt mere ofte ude. Selvfølgelig ikke. Ja, jeg forklarede det hele i starten. Jeg er ked af, at det ikke kommer så tit ud. Det burde det gøre i hvert fald. Som sagt, jeg skal nok gøre alt, for det kommer mere ofte ud, end det gør i hvert fald. Til jer, der spørger, der er faktisk ikke nogen, der spørger om det endnu, men der er nok nogen af jer, der undrer over, hvor mandagspakker blev af i mandags, som jeg faktisk havde lovet skulle blive uploadet. Problemet var sådan set, at den lyd, jeg havde optaget til, jeg sad jo og lavede det sammen med 2 andre. Det var JK FIFA og FIFA med DK. Problemet ved det var, at man kunne slet ikke høre dem overhovedet på lyden. Så generelt, alt det tekniske kører bare fantastisk for mig her for tiden. Vi får ikke optaget facecam, og jeg får ikke optaget lyd med dem, jeg snakker med, og så videre. Det kører bare rigtig godt det her. Men anyways, jeg skal nok prøve at gøre lidt bedre det her, fordi det har faktisk været utrolig ringe her på det seneste. Men sådan er det. Til alle jer, der stadig støtter mig, nyder min video og så videre, det er selvfølgelig rigtig, rigtig glad for, det siger så tit også. Det ved I alle sammen godt. Igen, tusind mange gange tak fordi I som alle sammen. Husk selvfølgelig altid at smide like på videoen, hvis I nyder den. Subscribe til mere. Og vi ses.